Vi arbejder med et tempel bygget på Athens Akropolis, som hedder Erechtheion. Det blev bygget af en ukendt arkitekt som en erstatning for et gammelt Athena-tempel, som i 480 før Kristus var blevet ødelagt af perserne. Templet det blev brugt til at tilbede Athena, Poseidon og så udover det den første konge af Athen, som hed Erechteus. Øhm, på sydsiden er der en tilbygning, som er kendetegnet ved 6 marmorkaryatider, som bærer bygningens tag. Det er det, man kan se her, og det er ligesom det, der faktisk er kendetegnet for den her bygning. Bygningen er opført i jonisk orden og er øst-vest orienteret. Den består af 3 niveauforskudte rum, en søjlehal i nord og øst, en korridor med halvsøjler i vest, og i syd så er der den her karyatidhal, som jeg lige sagde. Mod øst så åbnes bygningen i en række af 6 søjler af jonisk orden, hvor der bagved ligger et rektangulært rum. Mod nord så bliver den åbnet af tempelgårdens portbygning, som man kalder en propylon, også med 6 joniske søjler. De er alt 6 søjler er alle efter jonisk orden. Søjlerne har volutter under de 3 arkitraver. Desuden så bærer abakussen sådan en undertone af dorisk stil, fordi den er stor, hvilket så også er tilfældet for den doriske søjleorden. Søjlens bund den udgøres af en søjlebase. I karyatidhallen er der et tandsnit. Der er en forløber til æggestaven i den øverste arkitrav. Udover det så er simaen flad, som man kan se heroppe. En karyatide det er en søjle i form af en draperet kvindeskikkelse, hvis hoved det ligesom erstatter kapillæret. De bedst kendte karyatider det er dem vi ser her i Erechtheion, men der er også nogle på Sifniernes skatkammer i Delphi. En tilsvarende mandlig skulptur kaldes Atlanter. Erechtheion den har jo så her på sydsiden den tilbyggede loggia, hvis tag det bliver båret af de 6 karyatider i en lidt overnaturlig størrelse. Klædedragternes folder er sådan mere artikulerende end tidligere, og kropsformen, specielt det her knæ, som stikker ud under stoffet, det giver sådan en dynamik, der kontrasterer med dens funktion som et bærende bygningselement. Karyatiderne de er alle formentlig lavet i et stykke. Den romerske arkitekt Vitruvius han forklarer i en bog han har lavet om bygningskunsten, at ordet karyatide det kommer af Kaia, som er en by på Peloponnes, der svigtede den græske sag til fordel for perserne under krigen. Som straf for deres forræderi så blev mændene fra Kaia henrettet, mens kvinderne de så blev tvunget til at arbejde som slaver. Men de skulle så have sådan noget, de skulle have smukke smykker og lange festklæder på, som så skulle være et tegn på deres tidligere frie status. Det skulle så på en eller anden måde fungere som sådan en dobbelt ydmygelse. Det er en nærliggende tanke, at athenerne de så valgte karyatidemotivet til templet på Akropolis netop på grund af associationerne til perserkrigen og den igangværende peloponnesiske krig. Erechtheion det blev opført mellem 421 og 406 før Kristus, som så har været under Perikles-tiden. Det vil så også sige, at det er blevet opført under klassisk tid, hvilket blandt andet det afspejles i den her flerrumsstruktur. Og man kan også se det på karyatiderne, som har en højklassisk stil med detaljeret udtryk, der ikke nødvendigvis er helt naturtro. Det østlige rum og bygningens egentlige hovedindgang, det husede en kæmpe træstatue eller gudstøtte til ære for Athena. Det var den, som var selv målet for den årlige panathenæiske procession, hvor man så skulle ende ud henne i Erechtheion og lægge nogle nye klæder og en masse offergaver foran statuen. I Nordhallen så dyrkede man Poseidon og Erechteus, som i forbindelse med kulten var den samme gud, men i myten så var henholdsvis den her første athenske konge og havets gud. I vestsiden så stod der et helligt oliventræ, som efter sigende var blevet plantet af Athena. Myten siger, at Poseidon og Athena begge havde lyst til at være skytsgud for
for byen, og da de ikke helt kunne blive enige om, hvem der så skulle være det, så lod man komme det an på, hvem af dem, der kunne give deres dyrkere den bedste gave. Poseidon han slog så en træfork i klippen, og så kom der en kilde frem. Problemet var så bare, at det var saltvand, der kom fra den her kilde, og det kunne borgerne ikke rigtig bruge. Athena hun lod så et oliventræ vokse frem, og oliventræet det blev så senere hen Athenernes vigtigste plante, og på den måde så blev sejren hendes, og hun blev så skytsguden for Athena. Træet, som er hernede, det er så en nyt plantet oliventræ, fordi det gamle åbenbart er visnet. Erik Tegn den er kendt for sin detaljerigdom i sin arkitektoniske udsmykning. Bygningen blev i 600-tallet omdannet til en kirke, og under det tyrkiske overherredømme så blev det så indrettet som et harem for den tyrkiske øverstbefalende. Mange detaljer, men specielt korstatuerne, de blev kopieret i talrige bygninger og gravmæler i Europa og Amerika. Og det så man så først under kejser Augustus, og så siden i renæssancen, barokken, og så helt specielt under nyklassicistisk arkitektur. Et eksempel på en bygning, som har kopieret nogle af de stiltræk, man også ser på Erik Tegn, det er Højesteretsbygningen i København. Den har ligesom Erik Tegn på frontsiden 6 joniske søjler, hvorpå der er placeret en arkitrav. Den er godt nok lidt højere på Erik Tegn end Højesteretsbygningen, og selve søjlerne på Højesteretsbygningen, de har ikke nogen kandelurer. Noget andet meget iøjnefaldende er så de her volutter, som der er på alle søjlerne.